Thomas Martin. Sell dirty water in F reader. A photo of dirty water and saying that it goes to walk through salt. Har vi salt? Ja, jeg har købt salt i... Ja, vi har faktisk to kasser. Hvis man spørger om noget, så skal man være alene i rummet med det. Skal man være alene? Ja, hvis du skal spørge om noget. Jeg har en eller anden mærkelig boks i min hånd, jeg ved ikke hvad det er. Der var han nu spøgelset her igen. Jeg kan ikke huske Martin eller hvad? Martin, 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 Martin. Det var efternavnet. Der ligger et ben herinde. De er nede på gulvet. Åh, vent, tag et billede af det, tag et billede af det. Jeg har ikke noget kamera med. Åh, oh, ja. Super. Og så samle den op. Fik den. You found his boner. It was a long one. Bum bum bum. Er der nogen der spirit box, man? Ja, jeg har en med. Hvad så? Hvad så? Hvor er du henne, Mads? Hvor er du henne, Mathias? Ovenpå. Jeg kommer. Jeg hørte jo noget i rummet herinde ved siden af. Så det er ikke et spørgsmål som spirit box. Der, der var et eller andet herinde ved siden af. Hvad har folk taget med? Jeg har en motion sensor med. Skal jeg komme en motion sense? Skal jeg komme en motion sense op et eller andet sted? Ja, prøv det. Skal vi gøre det her i gang, skal det være et sted, hvor man kan se den? Ja, det kan godt være. Prøv. Hvem venter her i MF? Prøv lige at gå ind i rummet. Herinde. Ja. Åh, jeg tror han er herinde. Den er på 3. Han er herinde, det har jeg sagt. Nå. Sæt din motion sensor herind. Gerne lige her ved døren. Kan jeg godt samle den op? Lige her. Kan jeg godt tage den og samle den op igen? Åh, oh, derude! Høj. Eller det var mig. Det var mig. Det er bare dig. Kan jeg samle den op igen? Ah, okay, klap. Skal vi ned og hente flere forsyninger? Jeps. Jeg tager lige deres telefoner, nu vi er. Har du stjålet hans ting? Jeg har måske stjålet et par iPhones.
Prøv at vi bliver ikke betalt nok for det her. Fedt, hvis man kunne tage den der boombox med derind. Har vi et kamera derinde? Jeg har et med. Okay. Jeg tager UV-lys med. Så prøv begge to at gå ud og så luk døren og sluk lys efter jer. Jeg har tapet den væv her fast til væg. Det er fucking godt fint. Prøv at lukke døren og gå ud, eller sluk lyset og gå ud. Lad os lukke flashlights, hele lortet. Nej! Jeg er ude og tjekke efter orbs. Fuck. Ja, han er herinde, der lyser grønt nu. Motion sensor ser det. Han er herinde, motion sensor går i gang. Hvordan kan du se det? Det er EMF... kan du ikke fortælle os, hvad det var? Ghost orbs. Han hedder Thomas Martin. Skal vi prøve at kalde på ham? Okay. Hvad er det, vi skal? Hvad er det vores objective, så? Vi mangler kun Dirty Water, og så finde ud af, hvad er spøgelsen. Så vi skal... Vi skal finde en eller anden håndvask. Er der et toilet herovre? Ja, lige inde i det rum, der inde i spøgelsen. Åh, han kaster på bogen, Og jeg tror, der blev skadet. Can you turn on the water? Det er ikke for, at der er mere ved mænd, der står i døren, men... Ja, der er lige over, ja. Okay, bogen der ligger over os. Ja, bogen ligger der også. Han har trådt noget salt. Ja. Står den? Han har skrevet i bogen. Han har skrevet i begge bøger. Tag et billede af hver evig eneste bog. Og så kom ud. Hvad siger I, vi har evidence? Okay. Vi har, at det er, hvad hedder det, ghost orbs, vi har ghost riding. Og hvad var det så ellers, vi hed? Og EMF5. EMF. Sunshade. Ja. Yeah. Jamen, skal vi prøve? Yes. Er I klar?